klokken bliver nul, natten er som kul, og så slutter dansen på det glade dansegulv. Sikken tummel når, sidste sporvogn går, har de set en samling, som ved stoppestedet står. Der er de nette piger og de kokette piger, der er de lange og de bange og de trætte piger. Der er de kønne og de grønne og de glade, der er de runde og så de flade. Og så er der dukkerne med pipadukkerne, der er normale og de gale, og så krukkerne, der er de unge fruer og tunge fruer, og gud ved ikke hvem, og de skal alle sammen skynde sig og hjem. Jamen ikke vise takt, men bare bruge magt, ind ad bagperronen, og så går den vilde jagt. Jamen bare man slipper op, så er den i top. Vi fire, der hænger i den samme sporvognstrop, der er de kåde mænd, og så de våde mænd, og så er der dem, der dels er kvinder, og så både mænd. Der er de vrede mænd og bede mænd og sjove, så er der en, der lige ved at sove. Der er reelle mænd og frikadelle mænd, der er de gode mænd og mode mænd og sprælle mænd. Og så er der tulle mænd og fulde mænd, der giver en herlig em, og de synes alle synes sig hjem. Og alt imens vi slås, bliver der kastet los. Der er 60 på bagperronen, der skal køre på klods. Og der bliver råbt hurra, vognen lægger fra. Og i svinget falder der en halsende stykker af. Så står vi på hinanden, så går vi på hinanden. Og på fru Nielsens højbarn, der sidder ægte manden. Der er en mand, der græder højt, for han er ked af, at han er anbragt med hovedet nedad. Man får allerede skidt, men hvad man slap derind. Man har det bedre end de syv, der står på vognens trin. Ja, det er en kamp, der foregår, og den er hård, og den er slem. Men vi skal jo alle sammen skynde os og hjem. Og når vi stopper ved næste stoppested, så er der to, der går, men der er 30, der skal med. Jamen ikke hænge med skuffen, det er bare på med duffen. Der kan sagtens blive plads til 7 minutter på borfen. Så bliver der jamret lidt, og der bliver klamret lidt. Og man bliver stødt, og oven i hovedet bliver man hamret lidt. Den sidste gang, da onkel Kaj var ude og køre, der kom han hjem uden venstre øre. Ja, det er en hampertør for voksne og for børn. Og når så vognen endelig holder foran gadedøren, så kan man ikke komme af, for man kan sgu da komme frem. For de skal jo alle sammen skynde sig og hjem.